Når man skal vælge tykkelsen på sit ræb, så er det rigtig vigtigt at vide, hvad det er, man vil med sin workout. For eksempel hvis man gerne vil have noget styrke og udholdenhed, så er det helt klart den tykke og den tunge model, man skal arbejde med der. For den giver helt klart overarmsstyrke og noget grebstyrke, plus den går lidt mere til pulsen også. Er man lidt mere nybegynder, så er det nok en mellemting, man skal vælge. Så er det nok den mere tynde version, som den her bokser herfra. Det er også et super fint ræb, men det er mere nybegynderversionen. Man kan ikke køre så stærkt med den, men til gengæld kan man stille og roligt begynde at lære at lave tricks med den. Sidste ræb er selvfølgelig til crossfitterne og til andre typer sportsfolk, som skal operere hurtigt, hvor det hastigt der kigges ind på. Tynd ræb, så tyndt man overhovedet kan lave det som muligt, hvor der stadig er noget vægt til, så man kan operere ræbet. Og så skal man selvfølgelig kigge på kuglerne, at de er hurtige og de ligger godt i hånden. Også hvis man kommer til at ændre i retning, at man skal kunne komme hurtigt i gang igen. Så de tynde ræb er for speed, altså for hastighed, og de tykke ræb er for udholdenhed. Så good luck.